De mænd, I kunne kaste mig. Velkommen til lørdagens udgave af Manden i Krukkassen og en forsinket udgave af talen til Grundlovsdag. Da redaktionen på Manden i Krukkassen forventede at tage alt for meget opmærksomhed fra de folkevalgte politikere i går på selve dagen. Derfor er en lille forsinket lige sammen klar. Manden i Krukkassen har efter særlige omstændigheder overdraget sin tale til Uffe Snus. Grundet, at Manden i Krukkassen har været fraværende efter gårdsdagens grundlovstaler og interaktion med den danske befolkning og myndigheder. Den danske befolkning, Uffe Snus, har været nødt til at indtale talen fra i går, grundlovsdag, på mobil, da han er delvis indspærret på samfundets befolkning. Det er Uffe Snus for en lidt forsigtig udgave, at man ikke kunne kæde den, så har grundlovstalen, som i dag forsøgtes at blive overhørt af diverse danske stager for en diverse ø i det danske fædreland. Jeg vil bare lige sige til den danske befolkning, at de ikke skal tro på deres regering. For det er tydeligt, at regeringens medlemmer ikke kan give en af den danske befolkning. Politikere har simpelthen bare ikke nosser eller kasser nok til at sige sandheden til os ude i de små danske hjem. Og hvorfor? Det kan jeg hurtigt fortælle dem, og det er simpelthen fordi, vi er ikke til at holde afstand. Spritte, hold afstand og passe på dem, vi burde holde af. Ganske simpelt, fordi vi er nogle små, egoistiske bæster. Efter diverse demonstrationer rundt om i landet de foregående dage, er Uffe Snus helt sikker på, at vi nok skal gå fuldstændig af helvede til. Så han vil alle fornuftigt tænkende mennesker og selv isolere sig de næste 14 dage. For simpelthen ikke at blive ved at smitte og smitte. Selvom der bliver åbnet nu, fordi den åbenbart skal giftes eller andet, må man derfor konkludere, at der er blevet presset så meget fra den blå blok, at man ikke kan sige det, der bliver sagt. Man har tilbøjelighed til at kunne sige, at det er på samme måde som den amerikanske leder, der er fuld af løgn. Konstant en kæmpe tale foran, men jeg orker simpelthen ikke, før taletiden i systemet også er ved at være udlættet. Jeg vil bare sige, at den danske befolkning er en stor flak røvhuller. Vi leder simpelthen med røven. Er der en pil til højre, går de bevidst med mod venstre. Er der en pil til venstre, går de bevidst mod højre. Hvor fuck sker der? Er det en stor rundkørsel op i sammen? Det er lidt tæftet, men så er det til smule hej, men husk lige at gå i selvsving, og så isolere det lidt. Det giver simpelthen ikke se rundt om på det danske sædre. Føj! Føj! Hvad ved mig, det er en fucking lorteregering, men når det ligefrem kan give tilladelse til, at det er en fucking masse mennesker, der kan rende og demonstrere, mand. For whatever de klart skal demonstrere over, men det virker bare fuldstændig sindssygt med 2.000 mennesker for tid, jamen. Jeg er helt sikker på, at det der giver bagslag, mand. Så om en 14 dage, så stiger dødstallene og smitterne, og der bliver langt flere indlagt. Så kan I komme og give mig skylden bagefter, men jeg ved, jeg har ret, mand. Tag nu sammen og sprit vask og hold afsted. Ude af min tid med det lort.